Hej, jeg hedder Ulla. Jeg er mor til en misbruger, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig at komme ud og fortælle jer noget om. Jeg vil gerne fortælle om, hvordan det er at være mor til den her misbruger, omkring stoffer og alkohol, hvordan hans liv har været i det, hvordan mit liv har været i det, og hvordan hans brors liv har været i det. Og jeg vil gerne høre jeres mening omkring stoffer og alkohol, så jeg håber, vi ses.